Er mit sæde det eneste, der er løst? Nå, hvem skal jeg være med? Hvem vil du være med, Laura? Hold lige, hvor skal mig, Laura? Hej, skat. Og nu er vi i Lille Sjælland. Vi er i Sommerland, Sjælland. Ja, nu skal vi bare ind og finde de andre. Ja, nu skal vi ind og finde de andre. Ja, og jeg holder bare fast lige her på skylden. Det var godt. Der er skildpadder her. Den ligger og soler sig. Det er slåsejs og softejs, man blander. Hvor er det dog lækkert, skat. Må jeg se, skat? Ej, hvor ser den god ud. Jeg vil ikke danne mere. Ej, hvor ser den god ud. Ja. Med softejs og slåsejs, skat. Det er noget af en gynge. Kan man ikke sådan vippe ud over... Nej, jeg tror det er rigtigt. Du må gerne have bare fyldt. Hej! Er mit sæde det eneste, der er løst? Nå, hvem skal jeg være med? Hvem vil du være med, Laura? Hold lige, hvor skal mig, Laura?
Wow, Harley! Michael!